så varm. Jeg åbner lige et vindue. Hvis du har fulgt med, så ved du, hvad der sker i mit liv pt. Og du ved også måske, at jeg har boet hjemme hos min mor, fordi Anders og jeg, vi har valgt at dele opsigelsen i vores lejlighed. Nu har Anders fået en ny lejlighed, så der flyttede han hen i går. Men ja, her skal jeg simpelthen bo, indtil jeg får min nye lejlighed den 1. september på min fødselsdag. Ej, nu, jeg sætter jer lige lidt op. Jeg har lidt ondt i ryggen. Jeg har en virkelig dejlig dag i dag. Jeg er sådan ret glad. Jeg skal en masse ting. Det er lidt presset, men jeg prøver sådan at få det bedste ud af det. Høre noget god musik og så videre. Jeg har lige været i sommerhus og skal i sommerhus igen på lørdag. Så jeg skal faktisk sove på en dobbelt luftmadras. Hurra! Indtil jeg kommer hjem fra sommerhus, hvor jeg så køber en seng, som jeg vil stille her, men også tage med i sådan den næste lejlighed-agtigt. Men ja, I kan godt fornemme på lyden og kigge, at der er rimelig tomt. Men sådan er det. Noget, jeg til gengæld ikke lige havde tænkt over, er, at jeg har ikke noget bestik, eller nogen glas, eller nogen knive, eller pander, eller gryder. Så jeg kan ikke lave mad i dag. Upsi, jeg må hellere bestille sushi. Lad os lige starte med at pakke ud. Åh, for helvede. Jeg har by the way bestilt aftensmad nu til klokken 18, så det glæder jeg mig mega meget til. Så vi skal altså lige have nået en masse inden. Ja. Ved du hvad, jeg sætter sgu en vask over, for jeg tror, jeg har spildt te på mit sengetøj. Det er ellers helt nyt, og jeg er rigtig glad for det. Ej, og det er så dejligt, fordi jeg har bare kun sådan noget lyst tøj næsten, så alt kan bare blive vasket sammen. Let's do it. Nej, nej. Ej, jeg har ikke noget vaskepulver. Det er ikke irriterende, det er bare spændende, hvad jeg lige finder ud af. Ej, hvad fuck gør jeg egentlig? Jeg tror sgu, jeg hopper over i Bilka med det samme. Så tager vi den store fieldstur nu. Fordi så skal jeg bare være hjemme resten af aftenen. Det er også en meget god ting, så er alt ligesom klaret. Så smutter jeg lige derover. Tænk sådan time. Jeg kan ikke huske, hvad jeg siger. Jeg har købt nogle mega gode ting. Nå, skulle I lige have lov at se løjer. Jeg har drukket en kæmpe Red Bull. Jeg har købt mig et duftlys. Og det er jo ikke så nødvendigt i forhold til så mange andre ting, jeg mangler. Men jeg tænkte, at jeg gerne ville gøre det så hyggeligt som muligt. Det er fra Meraki og hedder Green Herbal. Mm. Så har jeg købt glas. Ja, ja. Men det er sådan noget pustet glas, ikke? Så det er derfor, det ser sådan her ud. Og har den her farve, har de her bobler i sig. Og alle er forskellige. Og jeg vil rigtig gerne have det nye sted, at min køkken især virkelig bliver sådan nature vibe. Derfor har jeg også købt de sprødeste decilitermål. Er de ikke flotte? Ja, og det er den halv deciliter. Og hvad er det her? Det er en tablespoon. Jeg synes, de er ret seje. Jeg ved ikke, hvordan man siger det her brand. Men de herfra i hvert fald. Også derfra har jeg købt den her lille ske. Den var ikke så dyr. Den kostede 19 kroner kostede den. Men jeg tænkte, at jeg godt gad at have sådan en flot skål, hvor jeg puttede sådan noget groft salt i, og så en ske. Ikke? Og så kunne man gøre sådan her. Men det er sådan en, jeg skal lige ligge ved et sted, hvor jeg kan finde den, fordi den kan godt blive væk. Den er meget lille. Og så fik jeg fat i min yndlingsvaskemiddel til tøj, som er plantebaseret, og emballagen er 100% genbrugsplast. Så jeg har været på apoteket, men det er ikke så spændende. Og nu skal vi vaske tøj, fordi klokken er sindssygt mange, og mit sengetøj skal altså også lige nå at tørre inde i aften. Den er på strøm. Jeg troede, jeg skulle til at pumpe i 3 timer. Sikke en dejlig dag. How to do this? Nej, livet er godt, hva'? Sushi, fordi det er Europas mest bæredygtige sushi-kæde. Og al deres emballage, prøv at kigge her, det er... Prøv lige væk. Al deres emballage er bionedbrydelig, så det er bare sådan noget her pap og ikke noget plastik. Heller ikke sojaskålen. Very nice. Men nu vil jeg sætte mig her og se et eller andet nice. Kender I det? Man skal lige sådan... Hvad kan leve op til det måltid, jeg skal til at spise? Nu er klokken 6, ikke? Og jeg tror faktisk, at jeg sådan skal ikke i byen. Men jeg skal ud og have en øl med min bedste veninde Sus. Men jeg tænker, at jeg vil vlogge i morgen også, så vi kan få gjort ting, ikke? Og så bliver det bare 2 dage med mig i stedet for. Det er måske også meget hyggeligt. Hvad fanden er det der? Åh nej, er det på indersiden eller ydersiden af vinduet? Det er det udenfor, ikke? Hvad er det her? Hvis der er nogen, der ved, hvad det der er, så skriv lige i kommentaren. Nej, men det jeg vil sige var egentlig bare, at jeg vil skifte sengetøj nu til det nye vasket der, for jeg aner seriøst ikke, hvor lang tid jeg kunne finde på at være ude, om det sådan oprigtigt kun er en øl, eller om det er 5. Og så er det nok meget rart lige at få styr på det her, sådan, så man bare kan smide sig, når man kommer hjem og ikke skal til at fumle med dynebetræk. Det var så koldt, da jeg var ude tidligere, nu har det fucking varmt i den her strik. Så nu tager jeg lige den her top på. Håber ikke, at den er for krøllet. Jeg har i hvert fald ikke tid til at stryge den. Tada! Hvor har jeg mange blå ting egentlig?
øl i går. Og det var faktisk en af de sjovere aftener i virkelig lang tid. Og nu skal jeg stå op, for jeg skal faktisk være om et sted inde i byen om 40 minutter. Og det er helt sygt. Klokken er blevet 4:15, og jeg har været hjemme i sådan en time. Der har lige været en sød følger og hente mit sofabord, som jeg har haft stående der. Jeg synes, jeg har haft en lang dag. Jeg fik bare ikke sovet særlig meget i nat. Det er mega selvforskyldt, jeg ved det godt. Og nu skal jeg virkelig de her AirPods ud. Ej, jeg var ude og bade i dag, og så glemte jeg at tage de her ud af mine ører. Er det ikke dumt? Men det virker stadig, så det er meget sejt, synes jeg. Og bagefter det var jeg op hos et PR-bureau for at hente denne smukke badedragt, som er for under protection og er bæredygtig, så det er vildt fedt. Og jeg har lige skudt nogle billeder af det til story, og jeg har også fået et sæt undertøj derfra. Er det ikke flot? Er det ikke en flot grøn farve? Jeg elsker det. Jeg får besøg af min ven Lasse om sådan noget 2 timer, tror jeg. Men nu synes jeg, vi skal sætte noget god musik på, og så skal vi bare gøre den her lejlighed mega hyggelig. Jeg skal lige have en sick pause. Hvor fanden blev min elastik nu af? Godmorgen venner, og velkommen til badeværelset. I dag er det nu blevet fredag. Klokken er lidt i 8, og jeg skal tage ud af døren. Jeg er så mega træt, og jeg skal seriøst tage mig sammen og få noget ordentligt søvn, fordi jeg har max sovet 4 timer den seneste uge-agtigt. Altså, panet, ikke? Og jeg er virkelig ked af, at den her vlog er blevet så mega random, og at jeg bare sådan snakker om, hvad jeg skal, men ikke rigtig viser det, og bla bla bla. Men ideen var oprigtigt at filme i onsdags, bare lave en hel vlog om onsdagen, men så kom der ligesom bare nogle ting i vejen, og det samme gjorde det om torsdagen, og nu igen, fordi lige om lidt er jeg på vej ud af døren igen. Men samtidig tænker jeg også, at så kan I se, at okay, prøv at min hverdag kan også være super mærkelig og kaotisk, og nogle gange planlægger jeg nogle ting, og så går det ikke på den måde-agtigt. Og det er også okay. Jeg håber bare, I kan bære over med mig, og at det her ikke er alt sådan for forvirrende at kigge på. Men i dag, der skal jeg til lægen, og så skal jeg have lavet negle, og så skal jeg bade, og så skal jeg hente en pakke, som jeg har glemt at hente. Det er lidt dumt. Jeg håber, den sidder jeg der. Men jeg skal ikke lave nogen aftaler, når jeg kommer hjem, for jeg skal filme den her vlog, og jeg skal styr på den her lejlighed, og jeg skal fucking sove. Og jeg er selvfølgelig kommet meget senere hjem, end jeg lige havde regnet med. Jeg har selvfølgelig også glemt at hente den pakke, jeg skal hente, og den skal jeg bruge til sommerhus, og jeg skal i sommerhus i morgen, så jeg er nødt til at køre ud igen. Mødte jeg lige Mathias, det var meget sjovt. Tam, jeg var i Myanmar med. Og så var han sådan der, skal vi lige drikke kaffe? Og så var jeg sådan, ja. Yeah. Men så kunne han ikke alligevel, hvilket var godt, fordi som jeg sagde, jeg skal ikke lave nogen planer i dag, jeg skal hjem. Det var da utroligt, mand. Nej, ikke lukke øjnene. Jeg var i byen i lørdags, og jeg sov 1,5 time seriøst fra lørdag til søndag, og det har bare fucket mig helt op, og nu er jeg bare haft det sådan her hver dag siden. Ikke sådan der. Men er det ikke meget hyggeligt, det her lille hjørne, jeg har lavet? Jeg skal også købe en lighter, for jeg har ikke noget til at tænde mit duftlys med. Ej, hvor skal jeg videre nu, ellers så falder jeg fucking søvn. Let's get things done. Yes, Gårds Pizza har endelig åbent igen, så nu skal jeg have mig min yndling, som hedder Danny Special uden gedeost. Det er toffelpizza med trøffe på, og det er virkelig lækkert. Og så har jeg fået hentet min pakke fra Glossier. Jeg har blandt andet bestilt noget solcreme. Nå ja, jeg har ikke nogen saks. Men til gengæld så har Vilhelm nede fra gården solgt mig en pizzaskær, så jeg kan skære min pizza ud. Ja. Jeg blev ved med at sådan hente bestik, men jeg har ikke noget. Jeg har købt deres nye håndcreme. Man får rimelig tørre hænder af
Corona, you know. Ej, cute. Det kommer ud som sådan firkantagtigt. Kan I se det? Det kan man måske ikke. Det er da den sejeste, flotteste håndcreme, jeg nogensinde har haft. Den dufter helt sygt godt. Excuse me, er der givet os på min pizza? Ej, det er rigtig fredag, hva'? Alene hjemme. Bare mig og mig. Ej, hvor er det hyggeligt. Mm. Jeg har ikke fået den her pizza siden før corona startede. Så den smager så godt. Dårligt, men jeg har altså kun den der lampe, og det er også derfor, der er så mørkt i lejligheden, fordi at vi har jo ligesom delt vores ting op, så jeg har ikke så meget lys. Men jeg har endelig fået vasket tøj, strøget tøj, pakket til i morgen, og ja, i morgen skal jeg egentlig bare rydde op og lige få styr på noget kameraudstyr og så videre, inden jeg skal i sommerhus. Og jeg ved godt, at den her vlog måske har været det mærkeligste og mest ustrukturerede nogensinde. Men jeg vil bare så gerne filme noget til jer, inden jeg tog i sommerhus. Der er ikke så meget mere at sige, jeg skal bare sove. Nej, jeg skal bare sove. Inden vloggen fra sommerhuset kommer ud, så kan du selvfølgelig se stories og billeder på min Instagram, så gå ind og følg mig der, hvis du ikke gør det i forvejen. Jeg hedder Laura Kaj. Og ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at du har det mega godt, at du får en god dag, og at vi selvfølgelig ses i min næste video. Hej!